Velkommen til min screencast. I dag der skal vi lige have kigget på to ting. Vi skal have lavet en knap, der kan fjerne en vare, og en knap, der kan sætte en tilfældig vare på tilbud. Og for at gøre det, så skal vi jo egentlig starte med at lave en knap. Og hvis vi lige starter med at kigge på vores remove-knap først, som er den hernede, så har vi så lavet en knap, der skriver input type button. Så ovenklik, altså når der bliver trykket på den, så har vi så også givet den en værdi, der hedder remove. Og for at der egentlig sker noget, når der trykkes på knappen, så skal vi lave en funktion, som gør sådan, at når der bliver trykket på den her knap, så skal der jo ske noget. Den skal fjerne en vare. Så vi skal kigge på den her funktion. Og det den gør, det er, at den går ind i vores list of items, og så fjerner den en vare. Og den fjerner varen på pladsen, der hedder minus 1,1. Og det er egentlig bare den første vare, som står på vores inventory list. Så hvis vi lige prøver at trykke her, skal vi se, der er nogle varer. Der er 3 varer lige nu. Men når jeg trykker på den her, så er jeg kun 2 varer nu. Det andet vi skulle have kigget på, det var den knap, der kunne sætte en tilfældig vare på tilbud. Og så som den jeg lige lavede ovenover, altså den her remove knap, så har vi egentlig bare gjort det samme. Vi har lavet en knap, givet den en værdi, og så er det så egentlig bare ind i script igen, for at kode lidt og lave en funktion, som virker. Så vi har lavet en funktion her igen, og så function random discount, og så har vi så brugt det der hedder math.floor parentes math.random gange list of items.length. Og det er så for, at den går ind, og så tager den en tilfældig vare fra vores lager, og så ændrer den så on sale til true, så den vare den er på tilbud nu. Og så får man egentlig også en alert, som så siger, at varen den nu er på tilbud. Som vi kan se nu, så den eneste vare jeg har på tilbud, det er den første vare. Så hvis vi lige prøver at trykke på den her, så den item is now on sale. Kan vi lige tjekke heroppe. Nå, okay, den har nok valgt den første, så vi prøver lige igen. Så som vi kan se nu, så har vi den første på tilbud, og den anden på tilbud. Altså on sale, den er blevet ændret til true nu på den nederste.